Dette er et Sony TV. Meget, meget fint. Hej, jeg er Christoffer fra Christoffer Friis, og det her det er på Goga M, eller Malle 209. Og nu skal vi vise, hvad vi har gjort ved det her flotte Sony TV. Så kan I se det. Vi har udhullet det totalt, revet speakersne ud, og ja, gjort det rigtig pænt. Vi har også tømt den for gas. Og så har vi alle reservedelene hernede. Så hvis du har lyst til at købe et Sony TV til 2.000 kroner, kan du bare skrive i comment 2.000 kroner. Ja, og så skal du købe det. Det er en regel. Ellers så opsøger vi dig, og så smadrer vi dit eget TV. Så ja, køb det nu. Hej.